Altså, de får en ny fold efter hver malkning. De er ude både dag og nat, så de får 0,8 hektar efter hver malkning. Altså sådan cirka, hvordan vi har fået det til at passe, ikke? Vi har kørt med holistisk afgræsning i 3 år, så det er vores 3. sæson, vi er i gang nu. Og der er jo ikke nogen sæson, der sådan er en, så jeg synes stadigvæk, vi øver os. Men jeg synes, vi er kommet dertil, at vi i hvert fald godt kan sige, at vi kan producere mælk på det. Andet år, der var nogle af udfordringerne, var simpelthen at få køerne til at forstå, at det var sådan her, de skulle græsse. Altså, de fik et meget lille stykke, og det var altså det, der var. Og så er det altså bare med at udnytte den tid, man har på græs, til at få et noget. Og det var lidt svært for dem at forstå til at starte med, at det var det her. Vi har ham, der har får her på Svanholm, til at sætte sådan noget semimobil hegn op i sådan nogle grove inddelinger for sæsonen. Han sætter op på langs af marken og i 2 eller 3 inddelinger. På omkring det, markerne er omkring 10 hektar, og så sætter vi op på tværs i de grove inddelinger der med polytråd. Det er der, hvor systemet bliver fleksibelt, og vi kan selv styre inddelingen og størrelsen af folden. Altså lige nu er der 30 dage imellem, at køerne kommer tilbage på den samme fold. Det er længere tid nu, end det var i starten af sæsonen, der kørte vi på 18 dage eller sådan noget. Fordi der er tilvæksten kraftigere, ikke? Og så er der jo alle de andre ting, som vi også får ud af det. Altså sundhed hos køerne og en god jordfrugtbarhed og biodiversitet og alle de her ting, som vi også får med, som vi begynder at observere lidt mere af nu, når vi har øvet praktikken i det i 3 år nu. Ikke?